Øjken. Åh, goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Jeg er John. God fredag aften, god weekend. Der er et vigtigt pressemøde kl. 17 om 8 minutter. Her fredag den 25. hvor sundhedsminister Magnus Heunicke deltager, samt erhvervsminister Simon Kollerup og rigspolitichefen. Det er fordi, der har været et rekordantal smittede dage med coronavirus, 648 eller 678. Det er vist det største antal, der er målt, men der bliver også testet rigtig, rigtig mange hver dag. Jeg tror, at de vil lukke yderligere ned på restaurationslivet bare. Jeg tror også, rigspolitichefen også med. Det kan være simpelthen, at de lukker restaurationslivet igen, og så vil de lave en erhvervsministeren vil bekendtgøre et eller andet økonomisk hjælpepakke. Eller vil de indskrænke restaurations- og forlystelsesliv mere. De skal jo lukke kl. 22 nu, så ved jeg ikke, om de vil indskrænke endnu mere. Til klokken 21 eller 20, eller indskrænke antal besøgende, der må være, det ved jeg ikke. Men jeg tror, der er et eller andet, det er jo vigtigt pres, men det er jo ikke til at sige, men statsministeren deltager ikke, så det bliver ikke sådan en nedlukning af hele landet. Det kommer regeringen nok ikke til at gøre, de vil få alt i verden undgå at lukke hele Danmark ned igen, som vi gjorde i, jeg tror det var 11. marts. Det var et historisk pressemøde med statsminister Mette Frederiksen. Jeg tror, det var den 11. marts kl. 20.08 om aftenen, hvor de lukkede Danmark ned. Hvor folk gik ud af panikshoppet bagefter. Det var også der, jeg lavede video med panikshopping i Netto. Der havde jeg jo allerede lang tid før. 14 dage, mange uger før, havde jeg jo begyndt at købe alt det her. Ris og sådan nogle ting. Jeg har også købt det toiletpapir. Det købte jeg lang tid inden her. Jeg har brugt mine køkkenruller. Det var fordi, jeg så det der panikshopping, der var i England og i Australien og USA. Folk de panikshoppede toiletpapir og mad, langtidsholdbar mad. Som om, det var jordens undergang. Det havde jeg jo set. Og jeg er jo på førtidspension, så jeg kan ikke bare gå ned og købe for 20.000 kroner mad i Netto eller Lidl. Så jeg havde lidt penge på min kasse, fordi jeg havde lidt penge, så jeg købte bare sådan lige, hvad jeg havde. Købte en masse pastaskruer. Det har jeg stadigvæk. Senere købte jeg 10.000 servietter og lommeletter. Købte 5.000 lommeletter og 5.000 servietter. Som jeg bruger flittigt af. Pusser en næse hele tiden. Jeg har lige været forkølet. Sidste weekend, jeg er stadig forkølet og nyser lidt. Yes, det kan være simpelthen, at vi skulle lige tænde noget lys. Og fordi vi har det pressemøde om et par minutter her. Jeg lægger og ser film på Netflix. Men jeg tror, at det her del 100 over 70 af det her video forbereder mig på coronavirus. Klokken er 5 minutter i 7, kan jeg se. Vi kan tage et glas saftevand. Yes, om 5 minutter starter det pressemøde. Der er jo vigtigt pressemøde, for det er sundhedsministeren deltager, erhvervsministeren deltager, rigspolitichefen for hele Danmark deltager. Nej, jeg har været voldsomt forkølet sidste weekend, også den uge her. Og der står også, at dem, som har influenza og for coronavirus samtidig, de har dobbelt så stor risiko for at dø. Det siger sig selv, hvis man er meget forkølet. Eller er meget influenza, så samtidig bliver ramt af coronavirus, så bliver man sådan dobbelt ramt. Det ved jeg ikke, om jeg har nu, men jeg har røget 25-30 års cigaretter. Min lunge er altså svækket. Min luftvej er svækket. Jeg går og puster stønder. Jeg tror, at mine lunger er skadet, og mit lungevæv er skadet på grund af ryge. Det er lige nøjagtigt det, at coronavirusen angriber. Den angriber det her lunger, det er din værtrækte, fordi når man dør af covid-19, så dør man af kvælning, tror jeg. Man dør, fordi ens lunger ikke kan optage ild, men man dør af en langsom kvælning.
Det er ligesom at drukne. Det er derfor, man kommer i respirator. Det er fordi, ens lunger ikke kan trække vejret selv. Jeg tror, det er en ganske ubehagelig måde at dø på. Det er ligesom at drukne. Langsomt. Det er derfor, folk de lægger gisper og hiver efter vejret. Det kan godt være, at jeg kommer til at dø af det her coronavirus. Fordi jeg har mulighed for det, fordi mit helbred er svækket. Kommer nok ikke noget vaccine før i slutningen af næste år. Det er ikke sikkert, det er særlig godt, det vaccine. På mandag og tirsdag, der nærmer vi os 1 million, den første million døde. Det er den film, jeg vil se her, der hedder 12 Monkeys. Den har jeg set mange gange. Næste, her har vi forsiden her. Der kommer en pressemøde her om 4 minutter, og der er 678 tilfælde af coronavirus. Og det er jo ikke kun i Danmark, det er over hele Europa, det stiger. Og men vi kan lige have, jeg har den åbnet her, men vi nærmer os 984.000 døde. Vi kan lige prøve at opdatere, det kan være, når lige bliver opdateret de sidste par minutter her. Nej, 984.000, og der dør 5.000 om dagen, 5-6.000, så der er altså på mandag. Mandag tirsdag er der sådan noget, så runder verden af den første million døde. Jeg har lige kigget hurtigt. Du har set de her daglige sager her, de er så stedet til næsten 300, over 300.000 nu. De nærmer sig 400.000 nu. Antal daglige sager ligger på 300.000, men der er altså også mange. Det er 9 millioner, det er altså 10 millioner. 10 millioner bliver registreret smittet, men der kan jo være mange flere jo. Det er daglige dødsfald ligger på ja, lidt over 6.000. Så det er på mandag, rammer verden af 1 million, der kan jeg lave en ny video der. Yes, og men når sundhedsministeren ministeren begynder at tale, sundhedsministeren og erhvervsministeren, der afbryder jeg selvfølgelig ikke. Det er Sundhedsstyrelsens webside her. Jeg har gjort det lidt klar, så der er taget 3,6 millioner prøver. 2,3 millioner forskellige mennesker testet. Der er 25.600, der registreret af de der 3,6 millioner prøver. Der er 19 millioner, der er overstået, så der er sådan over 6-7.000 aktive sager, som møddenkæden, der kan du godt sætte 0 på. 647 døde, og 2,5% af dem dør, men i dag er der simpelthen 678, det er det højeste. Og det er simpelthen 53, næsten 54.000 er blevet testet. 25.000, de har fundet, og de mennesker, der er 2, der døde i dag. Yes, lad os bare komme i gang med, der er så lige få minutter her. Der kan blive ramt yderligere af begrænsning. Vi har et minut. Vi har talt om Anders her i men når sundhedsministeren begynder at tale, så afbliver jeg bare tale. Det bliver nok bare så i to dele, og så pressen skal jo også stille spørgsmål, der går ind på. Men jeg tror, det bliver en yderligere nedlukning. Det er en yderligere nedlukning af restaurationslivet, tror jeg. Og erhvervsminister Simon Kollerup deltager også, så det kan være en noget yderligere skærpelse af lukningen, så samtidig vil erhvervsministeren komme med en økonomisk hjælpeplan for det. Nogle konkrete restriktioner. Hvor langt efter din vurdering er vi fra... Lad os skrue op for lyden her. Altså endnu flere arbejde hjemmefra. Institutioner og så videre. Det er jo nok det rigtig mange spekulerer sådan en fredag eftermiddag. Det er også et virkelig godt spørgsmål, og det ved jeg jo dybest set ikke noget om, men altså, jeg kan i hvert fald fornemme, og når I kigger på tallene, når jeg... Yes, nu er klokken 17, og de plejer at være sådan rimelig præcis. Ja, det er ikke der endnu. De kommer altså, inden for 20 sekunder eller sådan noget. Det var det var omkring april, hvor det hele bragede og blinkede. Jeg tror, vi er et andet sted nu, men det er selvfølgelig klart, hvis det bliver ved med at stige. Yes, nu åbner døren derhen. Det er så ikke den dag, det kan være tolkende. Jeg tror, vi er et stykke derfra endnu. Og den ene faktor i, at vi ikke er der endnu, har du nævnt, det er, at man nu har, i modsætning til dengang,
altså en behandling, der faktisk har en vis virkning, og dermed kan slå noget af det ned, når folk bliver smittet. Er den anden faktor, er det virkelig en viden? Men det er jo et vigtigt presmøde, det er jo sundhedsministeren og Magnus Heunicke og erhvervsministeren deltager, Simon Kold og Rigspolitiet, det er jo Rigspolitichefen for hele Danmark, så det er jo tre topfolk. Lige bortset fra statsministeren, Søren Brostrøm deltager ikke, men han kan jo være, at han bare holder weekend eller laver noget andet. Men så er det så chefen fra Sundhedsstyrelsen, en anden chef. Yes, men jeg er bare optaget det her. Nu kommer Magnus Heunicke, vores sundhedsminister, har vi her, og hvad er Simon Kavlerup, Rigspolitichefen, og har vi Søren Brostrøm, deltager også. Det er den anden chefen fra, yes, lad os høre, hvad de siger. Status på coronaepidemien i Danmark. Situationen er den, vi har 678 nye smittetilfælde. Det er det højeste antal nye smittetilfælde registreret på et døgn her i Danmark indtil nu. Og derfor har vi indkaldt til det her, den her pressebrief. Med mig har jeg erhvervsminister Simon Kollerup. Jeg har direktør i Sundhedsstyrelsen Søren Brostrøm. Direktør i Styrelsen for Patientsikkerhed Annette Lykke Petri. Og vi har også Rigspolitichef Thorkild Frode med. Hvis man løber ned i tallene, så vil man kunne se, at situationen er den, at hver fjerde af dem, der smittes, er mellem 20 og 29 år. Det vil sige, at det er en stor del af det, der driver epidemien i Danmark netop nu, og samme mønster kan man se i mange andre europæiske lande. Niveauet ligger for højt, og det stiger jo så fortsat. Det var forventningen, at smitten ville stige her i efteråret, men stigningen den er kommet tidligere, end vi havde regnet med, både i Danmark og i resten af Europa. Og derfor er det vigtigt, at vi nu får slået smitten ned, fordi udviklingen er fortsat bekymrende. I sidste uge præsenterede vi 23 nye tiltag på nationalt plan. Og det vi melder i dag, det er, at de 23 tiltag forlænger vi i 14 dage ekstra. Det vil sige, at tiltagene gælder på nationalt plan frem til og med den 18. oktober. Vi ved konkret fra den aktive håndholdte smitteopsporing, at større private arrangementer fortsat er en stor kilde til smittespredning. De sidste par uger har vi konkret set superspredningsbegivenheder i forskellige dele af Danmark, og derfor indfører vi nu fra og med i morgen kl. 12 et ekstra tiltag. Fra i morgen kl. 12 vil forsamlingsforbuddet på 50 personer også gælde for private arrangementer, som for eksempel holdes på restauranter og i selskabslokaler. Det vil altså kun være muligt at samles op til 50 personer til for eksempel et bryllup eller en konfirmation, selvom der er tale om et arrangement, hvor gæsterne primært sidder ned. For så det her forsamlingsforbud for private arrangementer vil også løbe frem til og med den 18. oktober. Man kan sådan set sige, at vi skruer ned for festen for at holde resten af samfundet mest muligt åben. For at holde arbejdspladserne åbne, for at holde uddannelserne i gang. Og for dem, der så har planlagt bryllupper, konfirmationer eller andre store begivenheder i morgen med mere end 50 gæster, ja, der er det utrolig beklageligt, men det er fuldstændig afgørende, at vi får smitten ned nu, og derfor så må de jo så i gang med at skære ned på gæstelisten, hvis de skal holde deres arrangement. Ser vi ikke, at udviklingen vender i næste uge, men så kan det blive nødvendigt at indføre flere restriktioner. Det skal man gøre sig fuldstændig klart. Og bliver det nødvendigt at indføre flere restriktioner, så vil vi naturligvis også tage fat i kompensationspakker for erhvervslivet igen, og det vil erhvervsministeren sige mere om et øjeblik. Myndighederne har de sidste halve år oprustet markant for at kunne håndtere netop coronaepidemien, og vi arbejder stadigvæk på højtryk for at øge kapaciteten yderligere på de forskellige værktøjer, vi har. Vi ser fortsat en stor efterspørgsel efter test. Der foregår en markant udbygning af testkapaciteten uge for uge, og vi kan nu melde ud, at vi forventer at kunne teste mere end 70.000 mennesker dagligt i løbet af efteråret.
Der er lige nu et stort arbejde i gang med at gøre testsystemet mere robust frem mod vinteren. Systemet skal være mere fleksibelt, så vi kan rykke kapaciteten rundt i landet, alt efter hvor der er størst behov for test. Og endelig så skal man prioritere inde i testsystemet, således at dem, der har brug for at blive testet, dem med symptomer, dem, der er nære kontakter, bliver prioriteret først og får genvej. Så er der smitteopsporingen. Den bliver også udbygget markant i disse uger og disse dage i samarbejde mellem Rigspolitiet og Styrelsen for Patientsikkerhed i den nationale operative stab.